Uffe Ellemann-Jensen, hvad er dit forhold til navnet Jensen? Ja, det er min fars navn. Det er sådan et udtryk for tryghed, noget med at høre til. Min bedstefar, han hed Hansen Jensen, og min far sagde altid, at jeg er Jens Hansens Jensens Jens Peter Jensen, og jeg har eller havde 12 onkler, farbrødre og tanter rundt om på Fyn. Så det er sådan noget, jeg hører til. Det er en form for tryghed. Der er jo mange, der bare kalder dig Uffe Ellemann. Har du nogensinde selv tænkt på at lade Jensen falde og bare kalde dig Uffe Ellemann? Nej, det kunne jeg ikke drømme om. Det vil svare til at skære den ene halvdel af mig væk. Altså, Jensen, det er min fars side. Ellemann, det er min mors familienavn. Det vil jeg ikke begynde at amputere nu.